Okay, nu har jeg kigget lidt på jeres instruktionsvideoer inde på hjemmesiden. Okay. Ja. Og jeg tror nok, at man skal sidde og kigge på videoerne og trutte samtidig, men det kan jeg jo ikke hjemme i min lejlighed. Jeg har i hvert fald studeret, og han siger jo, at jeg skal sige det der. Hihi, ha, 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 ha. Ja. Og så det der ha, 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 det skal godt være. Ha, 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 ha. Ja. Altså, du skal have smældende frem også, og så skal du overgangen. Det er jo den, der er vanskelig, overgang til det dybe. Men prøv en gang. Ja, ja, nu prøver. Og så holder jeg højt ud. Der er en meget tæt på. Prøv igen. Ja, så prøv at tage den anden hånd op, når du laver de dybe. Åbenbart, når du laver de høje. Ja, lidt mere. Ja, og kan du så lave den lidt langsommere? Gik-gik-gak-gak-gak-gak-gak. Det er bedre ud. Nej, der er for meget trul i det. Du mangler noget grønt. Den er bedre, ja. Ja. Du skal ikke bruge mere luften. Ja, meget bedre. Så prøv gik-gik-gak-gak-gak. Den er meget tæt på nu, Steffen. Meget tæt på. Prøv den anden hånd. Hjælp til, når du laver det dybe. Ja. Ej. På kun de dybe så. Det er sådan. Du skal helt derned. Kan du se? Der kunne du faktisk godt skifte imellem de to. Ja, du er meget tæt på nu. Meget tæt på nu. Det var rigtigt, ikke? Ja, det er fint i højsmål. Ja, det er jo rigtigt, når man skal nå langt ud, ikke? Prøv langsommere. Prøv noget langsommere. Prøv det en gang. Ja, ja. Der var grøntet igen. Jeg kan det hurtigt. Ja. Det lyder fint. Det lyder meget godt til sidst. Der er nogle mellemtoner til sidst, men du puster lidt for meget med kinderne. Nå, gør det. Ja. Er det godt noget, den siger? Gik-gik-gak-gak-gak-gak-gak. Gik-gik-gak-gak-gak-gak. Ja, så prøv kun at sige. Ja, så er den jo. Det er sådan, der skal ud. Det er sådan, der skal ud. Ja. Nu jeg føler godt, jeg kan det dybe, men det er svært, altså... Overgangen. Når jeg laver overgangen, så... De dybe bliver alt for hurtigt det der. Ja, men du kan jo lave det dybe, og du kan lave det høje. Så overgangen skal nok komme. Du er lige startet. Altså, du har ikke brugt de her kald mere end et par timer, jo. Nej. Alt i alt indtil nu. Så 2-3 timer har du brugt indtil nu. Og så kan du allerede begge lyde. Du kunne ingenting fra starten af. Så Steff, vi prøver igen en anden dag, og så får du fat i den der. Ja. Vil du ikke sige det? Okay.